tænke på, at når du kan mærke, hvis den gerne vil slå lidt op med hovedet, eller sådan gå lidt ovenud, at hver gang, at den prøver at komme lidt op med hovedet, så skal du bare passe på, at du holder tilpas imod med tøjlen, ikke? Ja. Du skal ikke begynde at rykke eller trække, du skal bare holde imod, så at den mærker modstand, når den gerne vil gå højere med hovedet, end du vil have. Og så snart den kommer med det samme slapper af nedad, så kan du komme til at give det efter igen. Ja. Så den mærker den forskel, ikke? Så den hele tiden stille og roligt, mere og mere begynder at søge mere og mere frem og ned, stille og roligt lidt ad gangen. Så du på den måde får mere og mere ryg og mere og mere afslappet og mere og mere ryg på den samtidig med. Ja, sådan der ikke, så du kommer der frem og ned. Og det gør ikke noget her, når du traver, om den altså stille og roligt lidt ad gangen kommer dybere og dybere. Bare du hele tiden føler, at den gør det lidt ad gangen, så den bliver ved med at gå med hånden ud og ned. Ja. Og den ikke pludselig bare lige klapper sammen foran, så det går hovedet ned i forben. Det skal bare være lidt ad gangen. Ja, sådan der, lige præcis. Og hver gang du kan mærke, at den gerne vil søge dybere, så husk endelig lige at give lidt efter, så du kan mærke, at det er okay, at du roser den, når den tænker den vej. Ja. Det er jo sådan, hesten opfatter tøjlen, og det er ros, når du giver efter, og det er straf, når du tager fat i den, ikke? Sådan der. Og det er det samme med benene. Når du sparker til med benene, det er straf, når dine ben er afslappet, så er det ros. Sådan der. Prøv lige at chancere bolden en gang, Sabrina. Den er fin der. Ja, sådan der. Den er rigtig kommet lidt frem og ned der. Sådan der. Og lad os se, det er så okay med sporten der. Og bare bliver tænkt på, at du skal arbejde lige på den der i rammerne. Sådan der. Godt. Godt, Sabrina. Så bare kom op på den store cirkelbold igen. Der, rigtigt. Rigtigt. Og det er fint på sporet der. Ikke stærkt nu, det er fint. Sådan der. Så er det med det der store blødsving. Giv selvfølgelig lidt på overkroppen. Hesten nu bliver op på overkroppen. Der går hesten foran dig, Sabrina. Og det er bare alle på det helt roligt for den der. Sådan der. Rigtigt, Sabrina. Det. Og der lige stramme lidt igen. Lige strammer lidt igen, og du løfter hovedet. Så giver lidt efter igen, og du stopper af. Sådan der. Godt, godt. Sådan der, sådan der. Rigtigt. Sådan. Godt, Sabrina. Godt. En lille benstøtte der. Rigtigt. Prøv at se, hvis du kan til det, hvor du godt kan stille en lille smule til venstre, en lille smule, bare lidt i nakken. Lige en anelse med nakken. Og det er jo kæft, så det er ligesom det går ligesom at falde ind den vej, og du går og kigger ud af. Hvis du kan stille en lille smule venstre. Sådan der, den er lige på sporet der. Så det er ikke fordi den går skævt, det er bare lige på det med ganachen. Så den ikke går og trækker sig skævt foran. Ja, sådan der. Bare ganske lidt, der du spiller, ikke? Okay, sådan der. Ja, det er okay, det kan spille. Sådan der. Rigtigt. Og der, når det lykkes dig at stille en lille smule til venstre, og kan slappe af den vej til venstre, at du så også giver det efter igen på venstre tøjle indimellem. Sådan der. Og så når du giver efter, så kan du vælge at give efter på den ene og på den anden tøjle, på begge tøjle samtidig. Ja. Det er ligesom, du kan mærke, det er ligesom, du har brug for, ligesom det ligger til for dig, ikke? Når du giver efter, du kan sige oftest, når du giver efter, når du retter ind, så oftest giver efter på den stærkeste tøjle, hvis der er forskel. Så den er mest værdig ja, efter? Ja. Ikke? Sådan at du ligesom prøver at hjælpe hesten til at forstå, at den gerne må søge mere frem til den tøjle, den ikke tager så meget fat i. Og det gør du ved at give efter den tøjle, den tager mest fat i, så du prøver ligesom at tvinge den til at søge den anden tøjle mere. Sådan der. Ikke? Så du stille og roligt får den til at fordele vægten på de to sider. Ikke? Så du får lige meget vægt i de to sider. Sådan der. Godt. Det kræver selvfølgelig igen med, at den går lige med hals og så videre. Det er klart, fordi hvis den går og drejer sig til en side og slipper den ene side og tager fat i den anden der, så er det svært. Så det er vigtigt, at du prøver at holde den lige, når du gør det. Ikke? Men du skal ikke bare blive indvendigt eller udvendigt. Det betyder sgu ikke så meget. Bare du tager efter. Venstre på den her bold i dag, det synes jeg ikke, du plejer at gøre. Men... Nej, så bare give efter venstre indimellem, ikke? For den er fint på sporet der. Sabrina. Sådan der, okay. Og vi giver efter venstre igen. Sådan der, godt Sabrina. Og igen der, sådan der, sådan, rigtigt. Timur, du sikkert Maria. Timur, ja. Og det var Maria. Sådan der, der er Sabrina. Sådan der, fint med halsen der, Maria. Så er det Alicia, Sabrina. Sådan der. Godt, Sabrina. Sådan der. Rigtigt. Prøv lige chancere bolden igen. Og rytmen ser fint ud der, Maria. Sabrina. Ja, godt. Sådan der. Godt, Sabrina. Der. Og hold sammen med rytmen her. Godt. Rigtigt. Og så hvis du mærker, Sabrina, at den på den her bolde bliver ved med at tage mere fat i venstre end højre, så stadigvæk tyk. Det gør den ikke.
Nej. Hold på den anden bolle. Okay, så lige bare, ikke? Bare lidt til tænke på den måde der. Ja. At du giver efter på den stærkeste, ikke også? Og en gang imellem giver du efter begge tøjler samtidig. Det er fint nok, altså bare det, lige at den hele tiden får at vide, at den skal altså bære hovedet selv der også. Sådan der, og det kan se der, sådan er det rigtigt. Og så holder rytmen der spændet. Sådan der, godt. Sådan der, fint spurgt der spændet. Rigtigt. Lad den endelig bare blive at søge nedad, det er fint. Bare du ikke føler, at den går ned og hænger, eller tung, eller trækker hovedet ind i den forben. Den stille og roligt søger med hånden ned og ligger frem og ud mod tøjlen, ikke? Uden at være tung i tøjlen. Sådan der. Det vil sige, at den skal ikke have lov til at gå dybere ned, end du selv er tilpas med. Sådan der. Hvor du selv føler, at der har du stadig balance, der har du stadig, at hesten arbejder mere, kan bære sig. Sådan der. Og prøv lige at ride en overgang til skridt. Sådan der. Godt. Rigtigt. Bare videre. Rigtigt. Så prøv at, når du rider skridtsabener på sådan en hest, der ikke er reddet så meget, prøv at ride mange lige linjer. Ja. Altså, hvor du rider væk fra barrieren, rider lige ud, drejer lige over, så det er ligesom en firkant. Ikke? Rigtigt. Og så hele tiden sigt efter et punkt, kig efter et eller andet sabener, når du rider. Ikke? Det er utroligt vigtigt, at du sigter efter, fordi hvis ikke du gør det, ikke, så uden du opdager det, så retter den altså både 1 og 2 meter til den ene eller anden side, og du opdager det ikke. Derfor er det utroligt vigtigt, at du kigger efter et eller andet, når du rider de der linjer. Sådan der, rigtigt. Sådan, godt. Sådan, rigtigt. Og prøv at du så rider de der vendinger, du må gerne prøve at tænke lidt mere firkantet. Okay. Den skal ikke begynde at gå side til noget, det skal bare dreje, men lidt mere firkantet. Sådan der, og så lige ud med det samme, ikke? Så du får reddet vending, vil du sige, så hurtigt som muligt, uden at det går side til noget, til gå normalt. Sådan der, rigtigt. Og når det går og kigger ud af, det er lige der, Sabrina, det er de høje tøj, der, lille smule høje tøj. Ja, sådan der, så lige ud igen. Så lige efter vendingen, må du gerne være lidt eftergivende på den indvendige tøjle. Den indvendige tøjle, det er den vendende tøjle. Ja. Og der lige, når den har noget vending, så giver du efter den indvendige. Så ligesom det er igen ros til, at den drejer, som du gerne vil have, den drejer. Ja. Så den følger den der vendende tøjle, ikke? Så skal du være klar til, hvis den ligesom falder ind med kroppen, ud med kroppen, støt med den modsatte skænkel, at hvad for en tøjle du fanger på. Så hele tiden, at den bliver i balance, hvis den går. Det er jo sikkert, den gør det. Men hvis den bare går normalt, så sidder du bare stille med benet. Sådan der. Så skal du ikke gøre mere end højst nødvendigt. Sådan der. Prøv at lave en parade. Du skal ikke klemme benene. Du stopper bare med begge tøjler. Stopper dem så, og så giv lidt. Sådan der. Rigtigt. Så skal du kigge lidt, og så kan du ikke dreje hovedet med det. Det kan ikke gå sådan ned med hovedet, bare ikke dreje hovedet. Sådan der. Du skal skide til, at den står sådan der. Ja, det skal nok være. Jeg skal bare lige se, hvad den gør, når du stopper nogle gange. Og der skal du bare få igen. Godt. Sådan der. Rigtigt. Sådan der. Altså det der er vigtigt med sådan en øvelse der, hvor du laver parade der, det er, at også når jeg siger, du skal ikke klemme benene, du skal bare stoppe med de to tøjler. Det er, at den får at vide, at når du tager i tøjlen, så stopper man. Ikke? Det er ligesom den øvelse, ligesom går ud på. Ikke? Og det er, når den så stopper, men det samme, den stopper, og den står stille, at du så giver efter. Og det er jo igen ros til, at den er stoppet. Ja. Ikke? Så efterhånden, når den reagerer på de ting der, så skal den selvfølgelig ikke have lov til at stå med hovedet lige der. Hvis ikke den selv begynder at falde ned med hovedet, så må vi lige hjælpe lidt, ikke? Sådan der, rigtigt der. Prøv bare igen, når du kommer ind på midten igen, så prøv lige at lave parade igen. Godt. Og igen, begge tøjler. Der, og så giver det efter der. Rigtigt, godt. Sådan der. Rigtigt. Sådan. Så prøv at dreje til venstre, bare dreje til venstre nu, Sabrina. Det er lige mig. Bare lave parade i midten der. Godt, så laver vi fremad igen. Der, stopper den og giver efter. Rigtigt, så drejer vi til venstre, direkte på mig, drejer vi på mig. Ja, sådan. Rigtigt, udad. Sådan der. Og så lyder det bare lige linje igen der spil. Sådan, godt. Hvis den pludselig selv begynder at med småtravl, hvis den selv begynder at dreje, inden du vil dreje, så skal du bare enten, hvis der er plads til at ride videre lige ud, så rider du lige ud, hvis ikke der er plads til parerer du. Så igen med, at den må ikke begynde at gøre noget, eller få lov til noget, du ikke giver signal til. Nej. Så skal du bare stoppe med det samme, hvis det er fordi, den løber frem, eller hvis du begynder at dreje, så rider du lige frem eller stop. Sådan der. Så der er hele tiden venter 100% på, at du giver signal. Godt så det. Rigtigt. Prøv at lave parade igen. Ja, og giv efter. Sådan der. Godt. Men så prøv lige at blive holdende. Så prøv lige at tage en lille smule fat i tøjlen nu her.
Bare sådan lige lidt tryk på tøjlen. Det må helst bare lidt tryk på tøjlen. Bare jeg er sådan lidt i begge tøjler, ikke? Så du kan mærke, at den trykker lidt sådan der. Skal vi se, sådan der. Og hvis du så kan mærke, at den pludselig stikker hovedet lidt ned, så er det vigtigt, at tøjlen bliver lidt løs, når den gør det, ikke? Men hver gang den trækker imod, så prøver du bare at holde lidt imod. Så du ikke kommer til at tage så meget, at den bakker, men den alligevel mærker lidt modstand. Så ja, rigtigt. Så bare frem. Hvis du begynder at bakke, så bare ned igen. Sådan der, rigtigt. Det er bare noget, du skal arbejde helt stille og roligt med, fordi det er ikke noget problem, det der. Men det kan blive et problem, hvis man begynder at sidde og tage ordentligt fat, og du begynder at bakke alt muligt mærke, så kan det blive et problem. Så det er bare noget, du skal stille i. Det skal lige finde ud af. Sådan. Og træk ind. Godt. Sådan der. Så igen til på nogenlunde lige med halsen, ikke? Og den ro der. Sådan. Godt, Sabrina. Ja. Sådan der. Godt. Sådan. Og husk også det her tip, hvis du pludselig mærker, at den trækker ud i tøjlen, når du traver, og du trækker imod hånden, at du egentlig bare er tilpas rolig med hånden, og så støder du lidt på den i stedet for. Så du støder på til tøjlen, så den støder af på tøjlen, og så kan du give efter igen. Så ligesom for at vide, at det skal altså, det er det der tryk ved de bagben. Hvis du pludselig mærker modstanden foran, så er det ofte, hvis den trækker imod hånden, at den også parkerer lidt bag til samtidig med. At den så lige bliver skubbet til det der samtidig med, så du ikke kommer til at sidde og rykke tøjlen for at få den ned med hovedet igen. Det giver efter, fordi du får den skubbet på bagfra til tøjlen. Sådan der. Godt som en. Rigtigt. Ja. Og kan give efter igen. Sådan der. Rigtigt. Ja. Sådan der. Fint der. Nu er stadigvæk det her, husk at give efter på den stærkeste tøjle, hvis der er forskel. Bare lige et par skridt ind imellem. Sådan der. Godt som en. Ja, det er rigtig fint der. Sådan er den ikke kommet derned. Fint. Sådan, godt. Sådan. Prøv at overgang til skridt igen. Bare stille og roligt. Begge tøjler. Lidt på kroppen. Og giv. Sådan, godt. Og så husk igen, du hele tiden ved, hvad for en linje. Du må gerne lede cirkel imellem. Du skal bare helt til selv vide, hvad du vil. Så det er ikke tilfældigt, hvad du gør, ikke? Helt til vide, hvad du vil. Hvad for en linje du vil ride. Hvad for tempo du vil ride. Så helt til bliver i der rammer. Sådan der. Rigtigt. Prøv at lade på række ind, Sabrina. Kom på kroppen. Ja, rigtigt. Så bare, ja, sådan. Så giv det der, og så prøv at stå lidt imod igen. Bare så ligesom det der, rigtigt. Bare stærkt. Prøv at gå lidt længere ned på hånden, hvis det hjælper. Bare lidt der, sådan. Så hold lidt tryk der. Ja, rigtigt. Okay. Godt. Sådan der. Prøv bare at lade på række ind. Ja, det. Hold lidt tryk igen. Ja, godt så bedre. Ja, okay, godt. Okay. Godt, bare tag igen. Godt. Sådan der. Godt. Tempo det fint der. Også lige på sporet hele tiden. Det var godt. Sådan der. Når du for eksempel gjorde før, altså det er ikke fordi den går skæv på sporet, Sabrina. Altså den er fin i rammerne, kan du sige. Så når den bliver sig på, så er det ikke andet lige der med ganagen lidt til tøjen. Det er ikke fordi den går skæv med skulder og sådan noget ting. Den ser fint ud på sporet for dig. Altså det vil sige, på en eller anden måde går den selvfølgelig en lille smule skævt, det gør de alle sammen. Men det er ikke noget, der sådan er. Det er ikke noget, man sådan lige kan se. Så det er ikke ret meget i hvert fald. Sådan der. Godt.